Paris in the springtime. I love Paris. Godmorgen, Ebba. Har du sovet godt? Har du sovet godt? Vil du tænde en cigaret for mig? Jo, det vil jeg gerne. Hvor mange smøger ryger du om dagen? Nu. Det kommer slet ikke dig ved, jeg stopper, når jeg har lyst og har fået det bedre. Skal jeg så ikke lige køre lidt op? Hjælper det? Ja. Jeg ved godt, at vi ikke skal blande os i det, men vi kunne lave et rygeskema, så vi kan trappe ud af din dårlige vane sammen. Dårlig vane, nu skal jeg sige dig, unge frøken. Du ved intet om mit liv og hvad jeg har været igennem. Og indtil da, så vil det blive min sag, om jeg ryger. Der var intet negativt ved det. Det var bare en hjælp. Der var ikke nogen hjælp ved det, du tilbyder mig. Blot en anklage om, at jeg er selvforskyldig i, at jeg har kål, din dumme tøs. Gå så. Sådan skal du slet ikke snakke til mig. God dag. Hej Ebba. Det er Frederikke, din social- og sundhedshjælper, der var over i morges. Hej Frederikke. Jeg vil bare lige fortælle, at jeg var rigtig, rigtig ked af den episode, vi havde. Og høre med eventuelt du kommer over her i eftermiddag, så vi kunne tage en snak sammen. Ja, det var ikke så godt jo. Jo, det kan du godt. Ja, Det lyder rigtig godt. Så ses vi senere. hej. Hej. Hej Ebba. Hej Frederikke. Jeg er rigtig ked af det, der skete i morges. Det var noget værre noget, var? Ja, det var ikke så godt i hvert fald. Nej. Er der noget, vi egentlig kan gøre for dig? Kan I få Tage tilbage til mig igen? Det vil jeg ønske, jeg kunne. Jeg drømmer bare så tit om ham og dengang til vores søns bryllup, hvor vi dansede hele natten. Og jeg synes, det kan være rigtig svært at gøre alle de daglige ting. I love Paris in the winter when it drizzles. Det er rigtig dejligt, at jeg har så mange gode minder sammen. Og eventuelt så kan jeg komme et par ekstra gange om ugen, så vi kan ordne alle de daglige ting. Og så gå ud og gå en tur ude i haven, og så nyde foråret på vej. Det vil jeg rigtig gerne, og det kunne være rigtig rart. Det tror jeg vil være en rigtig god løsning, og tusind tak, fordi du kom igen. Winter when it drizzles. I love Paris in the summer.